det der. Mate, okay, kom herover. Jeg kaster nøglerne ned til dig, men skal du også holde cyklen i hånden? Nej, luk mig lige ind. Jeg har det her, bro. Hvor har du været henne, mate? Gå lige hjem ham. Gå lige hjem ham. Nej, jeg Gå lige hjem ham. Jeg kunne hjem ham der. Okay. Manden, han er smed jo. Altså, han kan tage... Gå lige hjem ham. Prøv altså helt, prøv at lave sår dernede. Ej, det er min cykel. Det er min cykel, det der. Okay, jeg er ude i den der flaske vodka. Jeg går på